Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal snakke lidt om et parti, som måske er på vej ind i en rigtig dårlig weekend. Der er måske nogen, der skal have øh, lidt øretæver. Der er nok nogen, der skal forklare, hvorfor de har gjort, som de har gjort. Og så er der nok nogen, som. Øh, de vil gerne have, have at vide, hvorfor pokker, at man ikke ender med at gå med i en regering, som ellers er alt det, som deres parti normalt står for. Vi taler selvfølgelig om de radikale. De radikale, de har deres sædvanlige nytårsmøde i Nyborg i den her weekend. Og man kan måske godt være lidt fordomsfuld og så sige, at det er sådan gerne sådan et sted, hvor de radikale kommer og bekræfter hinanden i, at de er lidt bedre end vi andre. Og det gør de nok ikke så meget i år, for som man kan se her på skærmen, så Jyllandsposten har Jyllandsposten haft fat i nogle af de tidligere store øh, politikere i partiet, der siger, jamen det her, hvad er det, vi vil? Hvad er retningen? Hvad, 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 hvad vej er det, at de radikale skal gå? For det har de måske lidt svært ved at indse, fordi man har den regering nu, som de radikale har drømt om i mange år. Man er hen over midten, man har fokus på rigtig mange af de radikale områder, og alligevel så, fordi man ikke kunne få de fine ja, ordførerskaber, de fine poster, de fine ministerier, så valgte man ikke at gå med. I noget, der lignede lidt, at Martin Lidegaard var rigtig glad for, at han kunne være blevet minister, og så hans bagland, de sagde, glem det, vi, øh, vi skal ikke med i det her. Men hvad er det så, de vil? Vi kan også se Ben Winter over på skal skrive, og også Martin Lidegaard rejser rundt med en, en falsk fortælling af, hvad det er, man er ude med. For er det bare det her med, at man ikke fik de gode poster, at man ikke fik de poster, man gerne vil have? Eller er der noget mere i det? for mig at se, så lugter det også lidt af, at Martin Lidegaard er en utrolig svag leder. Han kom jo som bekendt til, da Sofie Lidegaard, det, hun er ikke Sofie Lidegaard, hun hedder Sofie Carsten Nielsen, undskyld, det kører rundt i hovedet, det er tidligt på dagen, men da hun valgte at gå sådan midt i det hele, meget overraskende, men igen forventeligt, når det var hende, der havde udskrevet valget og tabt det, så kom han til, og det virkede allerede på hans første møde som om, at baglandet i gruppen, de var ikke med ham. De, de havde accepteret ham som sådan en, en fredskandidat, men der er nogle andre, der gerne vil være chef i stedet for chefen. Sådan er det jo i alle partier, det ser vi jo også i Venstre og andre steder, at, at når der begynder at være en svag leder, så kommer der små hunde og bider dem i halen. Men hvad er det så, de radikale vil? Hvad er det, at de har ligesom slået på nu her siden valget? Hvad, hvad er det, at man skal mødes om i weekenden. Jamen, hvis vi kigger på de radikale sejne Twitter-profil, det er jo der, hvor man sådan kommunikerer ud til alle os, der sidder herude og ikke lige får månedsbladet. De har ikke skrevet det sidste, det er 1. januar, det var sidste gang, de skrev, så det er fem dage siden. Og, og der skriver de om på den officielle profil, om at beskære kandidatuddannelse. Ja, det er et stort emne øh, for dem, der skal have en kandidatuddannelse, dem, der skal undervise, dem, der skal have en kandidatuddannelse. Til dels dem, der skal ansætte dem, der skal have en kandidatuddannelse. Men hvor mange er det? Og er det det, der vender det hele for de radikale? Er det det, der gør, at nu bliver de et stort parti igen? Jeg er ikke sikker på, at det er der, de fleste stemmer ligger. Men det er klassisk øh, radikal politik. Der er ikke nogen, der slår sig på det her, fordi det er sådan noget, det radikale siger altid. Chefen ham selv, ja, han skriver lidt om klimaet. Jeg har nævnt det mere end én gang, og... Der er endnu ikke nogen, der har skrevet ned i kommentarfeltet, du kan være den første, at gøre det. At jeg tager fuldstændig fejl. Klima er den altafgørende faktor i politik fremover. Min holdning er, at klima er vi alle blevet enige om nu, der skal gøres noget. Der er en diskussion, om det skal gøres i først, anden eller tredje gear, men alle partier har klima på dagsordenen. Derfor de radikale var et stort grønt parti, da det grønne, det ikke var noget, vi snakker om. Men nu er de jo bare et grønt parti, ligesom alle andre. Så det er jo heller ikke her, du vender stemmerne tilbage. Og så har du Lotte Rode. Ja, hun taler om folkeskolen, om den skal sættes fri. Det har man snakket om øh, i lang tid. Hvis hun lige læser, hvad hedder det, ja, ikke dronningen, men hun tror nok, hun er det. Men det Frederiksens nytårstal fra sidste år, der snakker hun om, at nu skal kommuner og skoler sættes fri. Det var mens Lotte Rode, hun bakkede op om Mette Frederiksen det skete ikke, det lyder godt, der sker ikke det store. Og det er jo sikre ord at komme med. Hvad er det, de radikale de ved anderledes? Hvad er det, at der får de radikale til at komme tilbage på dit, ja, hvad skal vi kalde, din mulige bord, hvor du, hvor du vil sætte dit kryds? Det var noget frygteligt brev, jeg fik sagt der, men det kommer tilbage på din radar, det siger vi. Men hvad gør du igen, lægger mærke til de radikale? Er det, er hun snakker lidt om folkeskolen? Er det de snakker lidt om miljøet, eller er det, at man snakker om kandidatuddannelser? Jeg tror ikke, det flytter meget. Dem, der har de holdninger, stemmer radikalt i forvejen, og de mangler dem, der ikke stemmer radikalt i forvejen. Det bliver spændende at se. Jeg følger lidt med her hen over weekenden og ser, om de kommer med noget rigtig spændende. Du kan følge med her. Du får det i den korte udgave, så tager jeg alt det kedelige. Skriv ned i kommentarfeltet, hvorfor jeg tager fuldstændig fejl. Klimaet bliver den vigtigste politikområde i mange år, fordi der er så få, der har en holdning til det. Ellers giv mig en lille tommelfinger op, et eller andet, så jeg ved, at vi er i live derude. Kan du have en rigtig god dag, og så håber jeg, at vi ses igen.